Som I kan se er Kina 222,81 gange større end Danmark, hvilket giver os den viden om, at med den størrelse er det klart, at Kina udleder mest CO2, da der også bor mange mennesker. Her kan I se befolkningstallet. I Kina er der 1,4 milliarder, og i Danmark er der kun 5,9 millioner mennesker. Med denne sammenligning viser vi, at Kina udslip per 7,76 ton CO2, hvormed Danmark udslip per 4,69 ton, som I kan se på billedet. Grunden er befolkningstallet samt samfundet. På denne tabel fra 2020 viser den, hvor meget CO2 hvert land udslipper. Som I kan se, så ligger Danmark lidt i midten med 27,357 ton CO2 i 2020. Og på toppen af listen har vi Kina, som udslipper mest CO2 i verden med 10,9 millioner ton CO2. Selvom Amerika er den anden største CO2-udslipper, så udslipper den kun under halvt så meget som Kina.